alle sammen, og velkommen tilbage til byen. Og i dag har jeg endnu en særlig gæst, og den her gang, der er det A. Poulsen. Halløjsa, halløjsa. Velkommen til. Det går nok, jeg har bare et svært. A. Poulsen, som de fleste nok kender fra Rynkeby. Rynkebo, undskyld, nu kender jeg det Rynke. Rynkebo, vi spiller sammen på Rynkebo. Og han er kommet herind for at bygge noget sammen med mig. Eller... ikke sammen med mig, jeg skal faktisk bytte det alene, mens jeg stiller ham en masse farlige spørgsmål. Åh, det lyder dejligt. Så, men skal vi starte med, at du skal have noget udstyr først? Yes, jeg har en ting. Vi går ned i kælderen. Ja. Har du set nogle af mine afsnit? Ja, jeg har set nogle enkelte af dem. Du har set nogle af dem? Okay, jeg skal lige have. Ved du så, hvor at det hemmelige rum er henne hernede? Nej, det har jeg misset. Nej, det har jeg misset. Men prøv at se her. Værsgo. Ja. Du må gerne gå derned. Jeg har nemlig gjort det helt klart. Hernede, der er alle, som kommer ind, de skal selvfølgelig have noget, så de kan begynde at arbejde. Oh. Nu har jeg glemt et skilt. Det er faktisk lidt pinligt. Ja, det er nogle af de andre, der har været her. Ja. Og her, der er det til dig. Okay. Så alt, hvad der er her på den her, det er til dig. Det var lækkert. Der er jetpacks. Free runners, de gør sådan, at du hopper en blok op samtidig. Hvis du falder fra... Du skal ikke skyde mig med den der, for det gør altså ondt. Buen der. Free runners gør også, hvis du falder fra højt, så tager du ikke så meget skade. Okay. Og hvis du lige pludselig løber tør for jetpacks energi, eller hvad man skal kalde brændstof på din jetpack, så tager du bare til, så skal jeg nok fylde den op for dig. Okay. Er det en chisel, du har i hånden? Du tænker på, hvordan jeg har lavet den der lampe deroppe, eller hvad? Ja, men... Og jeg har også glemt at lave et loft. Ej, hvor pinligt. Der er meget, jeg har glemt åbenbart. Ja. Det er meget pinligt lige nu. Ej, jordloft, ja. Det må jeg lige klare bagefter. Jeg har så travlt med at bare kigge ned. Jeg glemte at kigge op også. Nå, men du får lige en rundvisning, så kan du se, hvad nogle af de andre har lavet. Af dem, af dine forgængere. Du er nummer 5 i rækken. Fantastisk. Så, hvis du følger med... Og min jetpack er på. Yes, du holder bare space ned. Og så, hvis du tager din glider i din hotbar. Ups. Jamen, det er de der free runs, de gør, at du ikke tager skade. No. Og så højre klikker. Sådan der. Så kan du komme med herhen af. Herhen til skibet. Det var Crafter Cat, der byggede her. Der var du. Du kan holde shift ned, så går du hurtigere. Ja. Hey. Og så bare højre klik igen på din, sådan der. Så. Men det var Crafter Cat, da hun var herinde. Sidder du nu fast? Nå, så skal jeg hjælpe dig. Så, men hun valgte at bygge et vikingskib, og så har hun også lavet huset her. Og der var det, der puttede vi noget øl og sådan nogle ting her i, og så... i lang tid, der ville det ikke gære. Jeg fandt så ud af bagefter, at jeg skal tilsætte ting bagefter. Så skal man tilsætte netherwort og glows eller redstone og sådan nogle ting. Og så får du så noget alkohol. Giver du et glas? Det gør jeg senere. Jeg har, jeg skal lige, det kan jeg vise dig lidt senere. Jeg har mit egen lille kælder fyldt med alkohol. Det er kun til de voksne. Så kommer vi, tager vi herover. Så den næste, der kommer på besøg, det var Kasper. Han byggede den her swimmingpool til, når folk havde arbejdet hårdt, så kunne man lige slappe lidt af. Mm. Og tage en dukkert. Og så derovre bagved, der har vi tankstationen. Det er Svante Brink, der byggede den. Der ville han lige udfordre sig selv, så han lavede den der benzintank. Og der er faktisk en, der er ansat derinde. Han hedder Terkel. Må jeg gå ind og hilse på ham? Oh. Ja, der er betjening. Og han kan selvfølgelig ikke komme ud, fordi det var det, du lærte mig, da du byggede din restaurant på Rynkebo. Det var det der med carpet, og så der det der nedenunder. Så han kan ikke slippe ud. Det eneste problem, det er, at zombierne gerne vil ind til ham. Det plejer ikke at være et stort problem. Og så, den sidste, der var på besøg her før dig, det var The Cheesy Gameplay. Han valgte simpelthen at bygge den her flotte ballon her. Jeg synes, den er blevet rigtig fed. Yeah. Og du kan kravle op ad stigen og det hele. Så, men hvad kunne du tænke dig at lave så herinde?
Jeg tror, jeg skal bygge et hotel. Det synes jeg, der mangler. Det gør der også, til, når der kommer gæster på besøg. Det er præcis. Godt. Vi har mit lille redskabsskur her. Og der er simpelthen alt, hvad du skal bruge af materialer. Og hvis der er noget, du mangler, så siger du til. Så skal jeg nok finde det til. Men der burde være alt, hvad du skal bruge her. Okay. Jeg ved ikke, hvad... Jeg kommer selvfølgelig an på, hvad du skal bygge. Hvis du skal bygge mursten, så kan det godt være, at vi... Bruger du almindelig sten? Jeg bruger bare almindelig sten, ja. Bare almindelig sten. Det er bare i orden. Din chisel, ved du, hvordan den fungerer? Overhovedet ikke. Nej, hvis du har den i hånden... Ja? Og så højre klikker med den bare ud i luften... Så kommer der sådan en stor fælde op. Så kan du trække nogle af stenene op i den store firkant. Og så kan du så vælge, hvordan de så skal se ud. Wow, ja. Hold da fedt. Så der er masser af mulighed for at være ekstra kreativ her. Wow, gud, det har jeg aldrig prøvet før det her. Det bliver lidt udfordrende. Ja, men du er mest vant til almindelig Minecraft og så Sky Factory, ikke? Ej, jeg siger, tak. Er du ikke vant til Sky Factory? Nej. Ja, det er også nyt for, det ved jeg godt. Der er også... Men hvad synes du om Sky Factory? Ja, det er super godt, men der er godt nok meget, der lige skal læres. Du kan også gøre det med glasset. Altså, der er mange af tingene, du bare kan gå i gang med, og så prøve at bruge den chisel der. Og ikke den slags glas. Måske det... Du skal lige passe på, at du trykker på tingene med chiselen, for så ændrer du nemlig på tingene. På træet for eksempel, eller sådan noget, så ændrer du på det. Så det skal du lige passe på med. Ups, det kan godt være, du ved det. Så. Er du ved at have de ting, du skal bruge? Overhovedet ikke. Hvis du mangler den her chisel. Hvis du mangler plads, så har du fået en golden bag. Ja. Hvis du har den i din hotbar og højreklikker på den, så har du endnu mere plads. Så du tager bare tager ekstra materialer, det må du gerne. Okay. Så du tager bare alt det, du føler, du skal bruge, og du tager også gerne lidt ekstra. Ja. Tag også det, hvis du skal eksperimentere, det må man meget gerne her. Men er du god til at bygge? Jeg vil mellem. Mellem? Spus. Altså, jeg ved, du spiller jo en del build battle. Ja, det er det. Hvordan går det? Er det sådan op og ned, eller...? Det kommer an på, hvis jeg spiller sammen med min seer, så går det fantastisk. De stemmer alle sammen på dig, eller...? Ja, det er tit så er de meget flinke. Er det med lidenhed, eller...? Ja, det tror jeg, det er halvdelen af gangen i hvert fald. Hvad med det der Carpenters Block? Det skulle jeg ikke have noget med i første omgang, vel? Det er op til dig. Altså, man bruger... Det, der er det fede ved dem, det er, at alle tingene, du primært ser herinde, den kan du så beklæde med et eller andet, du har lyst til. Så at sige. Altså, så for eksempel, så er der en stine, kan du så beklæde med nogle mursten, for eksempel, eller sådan noget. Hvis det er det, du har lyst til. Ja, det kan jeg prøver med det her. Du prøver i gang med det der. Lad os se, hvad der sker. Okay. Og jeg tænker, hvis du bygger, ja, lige præcis herude foran. Vi har sådan set ryddet pladsen for mig. Så. Men du vil gå i gang med at bygge? Jeg tænker, jeg går i gang her. Jamen, du er så vil jeg gå i gang med at lave noget mad til dig. Nej, det skal jeg ikke engang. Ja, du skal have et våben først. Hvilket slags våben vil du gerne have? Et ninjasvær. Et ninjasvær? Så kan jeg... Kan jeg lave et ninjasvær? Jeg kan lave en rapier... En rapier til... Rapier? Ja. Et lille stikke... Det giver ikke så meget skade. Og et longsword, og et broadsword... Og hvad med en økse? En tornsøkse? Du kan få en battle axe. Ja. Er det det, du skal have? Ja, det er det. Du får en battle axe. Det er bare i orden. Det er mandigt. Så vi tager... Nu skal jeg se, om jeg har det, jeg skal bruge. Den er der. Og jeg skal bruge den der. Hvad er en økse i det her spil, skulle jeg sige? Hvad siger du? En økse, hvad tænker du på? Er det min... Der er fyrværkeri over det hele. Din økse, det er den der mattock der. Den kan du både bruge til at grave med, og du kan også bruge den til at hugge med. Den er faktisk tre ting i en. Den er rigtig... Den er god at have med. Yes. Nå. Men slice... Nej. Det er slice. Ej, hvor pinligt. AP. Ja. Hvordan startede du med YouTube? Det er sådan set et godt spørgsmål. Det var sådan, så jeg producerede nogle tutorials, hvor jeg bare sad og legede derhjemme og tænkte, det var egentlig meget sjovt, og pigerne sad så med, og vi havde lidt sjov med det. Ja. Og så tænkte jeg, hvad med bare lægge dem op på YouTube? Det kan jo være, der andre, der ligesom
kunne synes, at det var sjovt at kigge på. Ja. Og jamen, så smed jeg dem sådan set bare op. Jeg har haft en konto siden, jeg ved ikke hvornår. Den har ligget der i rigtig mange år. Ja. Men det var så først her for nylig, for nogle måneder siden, 4 måneder siden, at jeg begyndte at fylde indhold på den. Ja. Og så tog det om, så ikke så var det lidt med, ah, det kunne også være sjovt at prøve at spille noget multiplayer. Og sidder der og studerer de her fantastiske blocks. Ja. Stone bricks in a fancy. Jeg tager fancy blocks. Du er helt solgt på. Og det er rimelig vildt, at man har så mange kombinationer. Ja. Men. Wow. Men hvad har du, altså hvad har du lagt op af videoer? Fordi det, du begyndte på Minecraft. Tutorials. Rigtig mange tutorials. Redstone tutorials. Ja. Og så kom jeg i gang med Rynkebo, efter at have snakket med Slice og Farmand. Ja. Ja, så tog det fart lidt pludselig jo. Det må man sige. Altså så fordi du tog det rigtig, rigtig hurtigt fart. Du har jo lige pludselig, du har allerede rundet 1000 subs. Ja. Det gik jo sindssygt stærkt. Altså, du har også overhældt mig jo, kan man sige, ikke? Altså, jo. Var, er du overrasket over, hvor hurtigt det faktisk gik lige pludselig? Helt vildt. Helt vildt. Jeg slet ikke forventer det. Jeg troede aldrig nogensinde, jeg skulle over 1000. Jeg troede bare, det skulle være sådan et hyggeprojekt, okay. Ikke? Hvor man ligesom ja. Bare gik og nussede om det. Og ja, sådan, ja. Men betyder det så også, at du sådan er begyndt at have større forventninger til, hvad du selv producerer? Meget højere, meget højere. Ja. Det er helt vildt. For det første så er der forventninger om, at der i det hele taget kommer noget. Ja. Regelmæssigt. Det havde jeg overhovedet ikke før. Nej, det var bare sådan, om nu har jeg lige lyst til det her. Ja, nu producerer jeg lige et eller andet, ikke? Nu har jeg lyst til det. Så. Derfra til pludselig at sige, nu er der altså nogen, der forventer, der kommer et eller andet. Det var en kæmpe ændring. Ja. Men hvad, jeg skal lige have sat den her over. Ja, det er fint, det er fint, det er fint. Jeg eksperimenterer også lige lidt her. Det er bare i orden. Men altså, du spiller primært Minecraft. Er der andet, du spiller sådan? Altså normalt, Minecraft, så det, normalt så er det bare helt vanilla Minecraft. Ja, når vi er inde på. Ligesom Rynkebo. Ja, ja. Ja, det er præcis. Og så ellers, jamen, så tidligere, der har jeg jo spillet rigtig, rigtig meget forskelligt. Ja. Det er blevet lidt mindre her, efter man har fået børn og så videre, ikke? Men det gør det jo, altså. Det gør det. Men altså, jeg har spillet rigtig meget online games. Som. Og nu er det februari igen. Jamen, det er fordi, du har fået en. Det er den eneste gang, du får sådan en achievement. Ah, okay. Så jeg tror, hvad fik du den her gang? Og du lavede en workbench. Wow. Det har du aldrig prøvet at lave før. men hvad laver du så ellers ud over, når du ikke laver YouTube? Så er jeg sammen med familien. Jeg er jo gift med Anna, og vi har sammen 3 piger. Yep, en mere end mig. Og henholdsvis 5, 9 og 11 år. Er det ikke ældre? Ja, det ved jeg. Undskyld, men det, jeg tænker bare på den der video, hvor du lavede den der 500 top special video, hvor du prøvede at overtale dem til, at de skulle lave videoen sammen med dig. Der synes jeg bare, de virkede ældre. Så er det bare mig? Yep. De er ikke ældre. Nej. Så, øjeblik, skal vi lige have fat i ting, vi skal bruge. Så er der en økse til dig lige om lidt. Sådan der. Men hvad laver du? Altså, du har et arbejde. Yep. Hvad er du uddannet som? Jeg er uddannet kant IT. Jeg har en kandidatgrad inden for IT-udvikling. Ja. Fra IT-universitetet. Ja. Ja. Og jamen, så er det gået slag i slag. Altså, til at starte med var det meget IT-udvikling og programmeringen, der ligesom drev mig. Og ja. Så de sidste mange år, så er det ledelsesaspektet. Ja. Så til dagligt, så sidder du med computer, eller? Ja, jeg sidder som
som udviklingschef i en stor international virksomhed. Står for udviklingen både af den interne portefølje af systemer, men så også enkelte systemer ud til kunderne. Ja. Og det er du glad for? Ja, det er super spændende. Du har ikke sådan tænkt dig at skifte arbejde eller? Nej, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Okay. Det er et fedt sted. Jamen, det er jo godt. Der er gang i den. Ja. Jeg ved, om jeg har rodet mod noget her med nogle fakler, jeg lige har nedlagt. Det ved jeg. Ja, så længe du er derovre, så kommer der ikke monstre. Hvis der er, så går det nok, tror jeg. Okay. Håber vi. Kryds og fingre. Ellers skal jeg i hvert fald bruge den store battle axe snart. Altså, jeg har, keep inventory på, så bare rolig. Ah, okay. Fordi at jeg har sådan lidt, at det skal ikke være det, vi bruger tid på. Og derude, så skulle der gerne være sådan, at creepers, de ikke springer ting i luften. Okay. Det du bare skal vide, det er, at der findes en masse andre forskellige mobs. Ja. Her i den her verden. Nogle er fredelige, nogle er ikke. Men altså, vent med at skyde dem, til de angriber dig, vil jeg sige, fordi at... Okay, så det er ikke slå først og spørg bagefter? Nej, de fleste er fredelige, men nogle af dem slår bare ret hårdt, hvis du begynder at angribe dem, selvom de ikke har gjort dig noget. Okay. Og så skal jeg lige høre om en ting, for det glemte jeg at spørge dig om. Ja. Det er sådan, på den her server, der er noget, der hedder Blood Moon. Ja. Men det ser da allerede pænt ud. Og hvis den kommer frem, så kommer der rigtig mange mobs. Så spørgsmålet er, skal vi tage kampen op, eller skal vi bare hurtigt komme videre? Og kæmper vi, ikke? Vi kæmper. Det er i orden. Jeg har en økse til dig her. Det er bare i orden. Så vi kæmper, hvis der kommer Blood Moon. Ja. Du skulle også gerne have fået en sovepose forresten. Ja, den har jeg. Ja, så den kan vi lige bruge, så kan vi lige sove hurtigt. Jeg har ikke taget min økse op, men det er fordi, jeg har fuld inventory. Ja, det er det. Bare putte nogle ting i din golden bag. Jamen, det er rigtigt. Det skal jeg lige have fundet af, hvordan vi virker her. Sådan der. Og bare rolig. Jeg skal nok skræmme monstrene væk, hvis det er. Jeg har en flammekaster. Flammekaster, det lyder som en god idé. Den er også rigtig god. Prøv at tænde den igen. Man kan jo bare indstille den, det har jeg så ikke gjort, men man kan indstille sådan, at den ikke... Jeg sover. Det gør jeg også. Den er